Halløj og velkommen til. Jeg er simpelthen her i Forborg, fordi jeg skal mødes med Magnus. Magnus, han er lastbilchauffør. Jeg skal følge ham hele dagen og se, hvordan det er at være lastbilchauffør. Jeg glæder mig sygt meget. Yes, lad os komme hen til Magnus. Og forresten, så den her video betalt af Job i Transport. Og jeg har simpelthen fået at vide, at det skulle være lige herover. Hold da kæft, mand. Hvad så, mand? Ved I, hvor Magnus er? Han er lastbilchauffør. Nej. I aner slet ikke, hvor han er. Hvad skal du da? Jeg skal over og se, hvordan man er lastbilchauffør. Der holder en lastbil derovre, det kan være, han er derovre. Den vej. Vi skal lige se hendes chef først. Okay. Nice. Hej. Det bliver så godt. Jeg glæder mig. For satan, hvor er der gang i den, mand. Vi leverer varen. Er det Magnus? Hej, Albert. Hej, Magnus. Hej, godt at se dig, mand. Og det er Martin. Hej, Martin. Jeg er sgu glad for at møde jer, gutter. Vi er også glad for, at du kommer, og velkommen til. Du er lastbilchauffør. Og du er lastbilchauffør. Yes. Og vi er alle sammen lastbilchauffører. Lige nøjagtigt. Det er simpelthen din vogn, den her. Ja. Hold da op. Altså, kan man komme op i førerrum, eller hvad? Værsgo. 100. Ja. Så går vi altså herop. Jeg må godt bare gå op. Ja. Tak for det. Så er vi i førerummet. Nej, og man kan hoppe i sæderne. Det er fandme fedt. Det er, luftaffjeder. Nu er simpelthen oppe i førerummet, og det er så fedt. Altså, jeg vil gerne indrømme, jeg har aldrig været i en lastbil før. Det er første gang. Så tak for det, Magnus. Selv tak. Men Magnus, vi skal jo følge dit arbejde i dag. Og hvad er det helt præcis, du laver? Jamen, jeg er herude på en folkeskole i Forborg i dag. Og der skal 8., 9. og 10. klasserne, de skal lære om transportbranchen. Fortælle dem om uddannelsesmuligheder. Lidt om, hvad man tjener som chauffør. Og ind i lastbilen herinde, der skal de ud og køre i en simulator. Så det, du siger, det er omme bag i lastbilen, der har du simpelthen sådan en simulator. Hvor de prøver at køre lastbil. Ja, nu er det ikke en stimulator, Albert. Det er en simulator. Du lærer andre at køre lastbil. Jeg lærer andre at køre lastbil. Så du kan også lære mig det? Det tror jeg på. Ved du hvad, Albert? Jeg synes, den er så sej, den hat, du har på. Ja. Men ved du hvad? Kunne du ikke tænke dig at få sådan en på, nu når du er her i dag? Vi leverer varen. Ja. Så er der simpelthen en gratis kasket. Eller skal jeg betale for det, eller? Nej. Den er gratis. Vi leverer varen. Og det er noget med, at I har lavet sådan en sang. Vi har lavet en sang, der hedder Vi leverer varen. Ja, det er fuldstændig rigtigt. Skal vi ikke høre den, eller hvad? Skal vi høre. Okay, shit, man. Præsenterer det pakket, det pakket. Stop af, Magnus. Hold da op. Nu skal vi altså ud og arbejde. Jamen, jeg er helt vild med den sang der. Altså, den går top 50. Må jeg få min hat tilbage? Det må du gerne. Så er vi simpelthen kommet ud. Vi skal arbejde. Vi skal fandme til at arbejde nu. Hvad skal der arbejdes med? Jamen, vi skal have 9. B ind om lidt. 9. B står derovre, ja. Så. Jeg venter, jeg filmer bare lidt. Sammen med mig på job. Det er jo meget. Det er dig fra før, mand. Ja, det er det. Ja, du giver en tur en dag, ikke? Ja, ja. Kan I lige sige lastbil? Fedt, mand. Så arbejder vi simpelthen i dag, jeg skal lære de unge om, hvad det er, man laver som lastbilchauffør. Velkommen til. Vi har 3 kvarterer. Se nogle film. Så er det den væg der. Danmark, og hvor mange for at finde ud af, hvad er det? Game Adam. Det er sådan en slags quiz, hvor der er 3 svarmuligheder for en powerbank. Så er vi simpelthen godt i gang, og vi er på arbejde. Vi er på arbejde. Mega godt makkerbar. Men vil du ikke fortælle, hvad er der er i den her lastbil, hvad der sker? Jo, informationer omkring arbejdsmarkedsuddannelse. Man skal være fyldt 18 år for at komme på et arbejdsmarked. Ja. Og det elsker drengene. Ja. Ja, drengene. Drengene. Drenge, altså vi skal jo synge en sang om lidt, hvis I er klar på det. Ikke nu. Og herover, der har vi informationer om Cargo Dynes. Det er Cargo Dynes. Cargo Dynes. Cargo Dynes. Det er et spil, vi har lavet for 3 år siden. Så det vi har fundet ud af, det er simpelthen, hvordan man er en god chauffør, hvordan man bliver det, og hvor godt det er. Det er fedt at køre. Det er super fedt at køre. Så har vi simpelthen førerrummet herinde. Det er her, du kan få lov at køre lastbil. Får jeg simpelthen lov til at prøve om lidt? Det får du lov til at prøve om lidt. Er det sjovt? Gutter, I er totalt fresh og elsker lastbiler. Hvor meget elsker lastbiler? 100%. I ved jo alle sammen, at en lastbil den kan ikke køre særlig stærkt. Nogle gange kan, men ellers kan den ikke. Men nu vil vi simpelthen teste jer og se, hvor stærkt I kan løbe. Så laver vi et lastbilløb, gutter. Ja! Nu laver vi simpelthen lastbilløbet, og Magnus, tror de kan løbe stærkt? Ja, det tror jeg. Men de kan ikke løbe så stærkt som en lastbil, det tror jeg ikke på. Gutter, er klar? Så skal I løbe som en lastbil. Kom så, mand! Jeg skal ikke. Hvem var det, der vandt, gutter? Det gør jeg. Det gør jeg jo. Nej, det gør jeg. Du har vundet en high five. Lad os gå tilbage. Er det ikke klart? Jo. Er det ikke, vi andre også har et high five? Det er så luksus, og vi har det nice. Vi skal også ud og køre med Magnus senere, hvor vi skal se, hvordan det rigtigt er at være lastbilchauffør. Så Albert, så kommer sangen lige om lidt. Er det sangen? Det er sangen. Vi leverer varesangen. Er I klar til den? Ja, det er vi da. Job i transport. Ja! Kom så, gutterne! Hvor er det vildt, det der! Lad mig komme ind til at være varme! Jeg lever bare. Er det bare den vildeste sang nogensinde? Syg sang.
hvor fanden den hat der? Hvor er din kasket? Du fik jo en kasket af mig. Ja. Det er jeg egentlig mig bedre til cowboyhatten, du gør. Ja, ja, okay. Hey. Jeg leverer barn, jeg leverer barn. Det er rigtig fint. Gutter, nu har jeg altså gået med jer derinde. Er det nice eller hvad? Det er sgu meget stille og roligt. Det kunne være hyggeligt nok. Bare sådan, og... Jamen er det noget, I kunne tænke jer, eller er det bare sådan? Det er meget sjovt. Altså Magnus er jo sød derinde, ikke? Ja. Og kæft, han er sød, mand. Men gutter, det går jo ikke, vi bare herude i skin og lærer mere, mand. Jeg er jo på job. Det er jo ikke bare fjol det hele. Ind med jer, du. Kom så. Hvad er planen nu? Nu er det vist planen, at du skal ud og køre simulator, Albert. Jeg skal ud og køre lastbil. Men? Ja. Mac, du skal have kasketten. Jeg har hatten på. Ja, det er godt. Tror jeg kan køre? Ja. Så skal jeg op og køre, og gutten er klar. Er I klar eller hvad? Ja, jeg kører op og trækker. Så kører vi op og selv. Det må I ikke lade dig. Jeg troede, vi var i England. Hvad siger I til det, gutter? Så laver vi fandme julespil. Hvordan synes du, jeg kørte? Du kører helt. Jeg skal måske øve lidt, eller hvad? Du kører helt fantastisk. Albert, nu er du altså fjollet nok rundt. Nu skal vi altså arbejde. Vi har trunget løjt. De her unge mennesker har jo løst den her quiz. Og hvad? Vinderen får en powerbank. En job i transport powerbank. Må vi lige tage igen? En job i transport powerbank. Job i transport powerbank. Du er den bedste. Jeg kan se, du har kasketten på. Det er godt, Albert. Skal jeg trække nu? Ja. Er I klar til at vinde en powerbank, drenge? Den der 40.000 chauffører findes der i Danmark. De får ca. 31.000 i løn. Vi siger navnet nu. Hej til. Hjalte. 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 Hjalte, min ven. Værsgo, Hjalte. Tak. Powerbank. Job i transport powerbank. Job i transport powerbank. Job i transport. Det er det bedste. Vi siger det igen. Job i transport. Tøserne, de ved simpelthen, hvem der er den bedste. Tak, jeg tager gerne imod. Det er fedt. Pitty, de står simpelthen her og er i gang med quiz. En lastbilchauffør tjener 31.000 om måneden. Så nu skal I i hvert fald være lastbilchauffør, hva' Tøserne? Det skal vi i hvert fald. Det skal I. Vi elsker Magnus! Fedt. Sådan der. Og så er der bare et kæmpe hobel af mennesker herude. Og I skal alle sammen være lastbilchauffører! Ja! Eller bare en anden chauffør? Ja! Yeah! Yeah! I elsker mig? Ja! Yeah! Vi elsker dronning Margrethe? Ja! Yeah! Men det er simpelthen de sønner her, de er kommet for. De er kommet, fordi de ved, jeg er på arbejde. Jeg er jo sammen med Magnus i dag, der er last. Er I klar til at møde ham? Nu kommer han! Yeah! Hvem er de sødeste mennesker i verden? Med Albert kasket. Nå, ja, hey. Den er der nu. Nu skal vi simpelthen bare ud og køre en lille vej på landevejen. Inden vi kører, der skal jeg altså lige have mig en cola. Har du køleskab? Ja, selvfølgelig har jeg da køleskab. Så jeg tager mig lige en cola her. Bare vand. Nå, okay. Så er der bare køleskab. Så er det bare landevej lige ud. Det er sgu godt der. Hvad, altså, er det køjer? Kan man sove der? Jeg har to køjer, ja, sådan at hvis der er to chauffører på arbejde. Så i princippet så kan jeg sove her? Det kan du. Men altså Magnus, du har kørt i mange år. Hvad synes du er noget ved fede ved at køre lastbil? En lang køretur, og der er jo ikke nogen, der skal genere mig. Jeg kører stille og roligt og passer mig selv. Og... Så du kan bare være dig selv? Ja, jeg kan bare være mig selv. Men altså, jeg føler, jeg har haft det så nice, og vi har hygget, og vi har bare hørt musik. Skal vi ikke høre, jeg leverer varmesang? Åh, det synes jeg, vi skal. Så Albert, så er vi nået frem til parkeringspladsen. Ja, vi siger farvel nu. Vi siger simpelthen farvel nu, ja. Det har været så dejligt at være på arbejde sammen med dig. Og jeg er simpelthen så glad for, at du har tid til at komme med ud til os. Det var så hyggeligt. Sådan. Super, ha' det godt. I lige måde. Vi ses. Vi ses. Ej, det var simpelthen så hyggeligt at være hos Magnus. Det har været så nice. Hvis du gerne vil høre, jeg leverer varen sangen, så er der link nede i beskrivelsen til musikvideoen. Så gå simpelthen ind og hør den. Jeg siger tak, fordi I så med. Vi ses. Ha' det godt. Hej.